Sig mig det. Jeg mig. Så blæser det igen i dag, hva'? Skal jeg skrive til ham? Jeg troede, vi var over det lorte blæsevejr. Hey Magnus! Oh my god! Du er fundet, Magnus. Du var væk. Godmorgen, vloggen. Så er vi i gang med endnu en Roskilde-dag. Jeg tænkte, at jeg ville vlogge i dag for at vise jer en realistisk side af Roskilde. Low-key bare en vlog. Jeg har low-key taget regnbukser på, som sådan bukser, fordi at så holder jeg varmen bedre. En langærmet hvid trøje. Hvad er klokken egentlig? Wow, næsten 10:30. Det er til gengæld ret urealistisk. Normalt så vågner man op klokken 6 om morgenen, fordi at ens telt er banevarmt. Men i år, fordi det ikke er banevarmt udenfor, så vågner man søs klokken 10 og sådan, wow, er klokken 10. Vi skal i gang med denne spændende, gode, realistiske Roskilde. Noget af det vigtigste er med på Roskilde, vådservietter. Fordi det er sådan, man bliver ren. Oh. Vitterligt det dummeste at stjæle, når der er så mange andre. Mit snot er sort. Realistisk vlog, here we go. Så er det morgenmadstid. Hvor er min pose? Og lad mig også lige sige en ting. Det her er ekstremt realistisk for, hvordan ens telt på Roskilde ser ud. Især når man bor 4 mennesker i et telt. Okay, Fred, er det her... Nej, det er din. Min morgenmad everyday på Roskilde. Madpanik her med tun, majs, mayo og en Pepsi. Det er ikke så langt for skænderen. Den er solid, den er. Du kunne fandme godt søge. Ja, det behøver jeg ikke. Okay, nu er klokken blevet 10 minutter over 12. Jeg børster mine tænder nu. Kan man også interessant at sige, at han gav mig en smid, den er lige. Og folk var sådan, ja. Jeg har fandme glemt, klokken den er blevet 1:09, og vi sidder faktisk stadigvæk i campen og hygger. Vi spiller 500, ærligt, så hyggeligt. Men det er også bare for at sige, at man behøver ikke at drikke 24-7 på Roskilde. Man kan også bare lige tage en slapper om formiddagen, drikke en masse vand, spille noget kort og hygge sig, og så gå amok senere. Man ser kun alt det sjove på Instagram. 400 kroner. Har du givet 400? Den koster 400 kroner. Nu tror jeg, vi har spillet kort low-key en halv time eller sådan noget mere. Og nu er det faktisk blevet meget varmere, end det var i morges. Nu skifter jeg lige mit regntøj ud med shorts og en t-shirt. Så Tada! Ej, hvor ser du sød ud, Fred. Jeg ved ikke, hvorfor jeg også blev lidt forelsket i den her. Lige nu der går vi faktisk og kigger i nogle butikker osv. Og nu er vi lige forbi Lues fine stand her på Ros igen. Jeg har også fået købt mig en lille t-shirt. Og nu overvejer jeg den her hat. Jeg er lidt i shoppinghumør lige nu. Hihi. Og så er der ris i. Klokken den er blevet lidt i 3, og det er frokosttid. Jeg skal have en burrito fra Mexico. Har ikke snakket om andet hele festivalen. Jeg har fået spist frokost så mega lækkert. En anden dejlig ting, der også skete, det var simpelthen, at gæt hvem der fik den flotte hat. Al kærlighed til Lue. Jeg kommer så at have den på i de 3 år, jeg skal på Interrail, hvilket er lige efter Roskilde. Bedste hat nogensinde, og I kommer ikke til at se mig i andet, lol. Venner, klokken den er blevet, hvad er klokken, Fred? 20 minutter over 4. Jeg har low-key gjort 2 drinks klar. Det her, det er min første genstand, jeg får i dag. Nå, men det er bare fordi, jeg tror, der er et meget sådan stereotyp billede af, at når man er på Roskilde, så drikker man hele dagen. Det er bare for at sige, at det er altså først nu, at jeg begynder at drikke i dag. Skål på det. Skål! Ej, Fred, du skal have noget drik. Ved du hvor? Det er en af bilmærker, og pansel for jer. Så er der for... Hey, fandme godt, Salim. Skål! Åh nej, piger! Det er fordi, Tilde har mistet sin telefon, åbenbart. Og jeg er allerede i... Vi er på vej til Casey. Alos! Hej, vloggen! Hej, vloggen! Anders, vi ses senere. Godt. Jeg er så glad. Banger efter banger. Casey. Jeg vil bare sige, det her, det er ægte normalt. Vi normaliserer, at det er okay at svede. Hej alle sammen.
Vi har lige fået set to sange af Rosalía, og nu skal Jackie Klinghoff tisse. Vitterlig pisse. Ej, hvor er det fint, ærligt. Okay, jeg løber hen for at tisse. Okay, Jackie, hun runner. Jeg snakker lige mere. Nå, i hvert fald, jeg håber virkelig, Jackie, hun tisser lidt hurtigt, faktisk. Bare lidt hurtigt, fordi at vi skal i Dream City i dag. Så er der hats og mælk til 5 kroner. Natmad. Haps, blev der sagt. Jeg har fået en hat for resten. Vi skal også have mælk.